Goddag og velkommen til. Mit navn er Anna. Jeg er erhvervsastrolog, og i dag er det den 18. juli 2015. Jeg har valgt, at den her video den skal handle om Grækenland, og det har jeg, fordi Grækenland har haft en del problematik med deres gæld her på det sidste. Så jeg tænkte, det var meget nærliggende at lave en lille video, hvor vi kigger på Grækenlands horoskop. Men lad os komme i gang. Her har vi så Grækenlands horoskop, og det vi kan se der, det er den fra den 24. juli 1974, og det er der, hvor Grækenland de vælger at gå fra et diktatur til demokrati. Og vi kan så se, at horoskopet det har en krebsascendant. Når man har en krebsascendant, så hersker månen. Og krebsen har meget at gøre med kultur og historie, og hele den der historiske fundament, som de har. Så historien betyder meget for Grækenland. Vi kan så se også i første hus, der har vi solen. Så når du har solen i første hus i Grækenlands horoskop, så er hele deres identitet deres historie. Altså det betyder meget for dem, hele den der baggrund, der har bragt den med op. Så står solen så i løven, og løven, når du har en sol i et ildtegn, så handler det om stolthed. Så der er ingen tvivl om, at det er et meget stolt folkefærd, som er meget stolte af deres historiske traditioner. Det vi så kan se også, det er, at solen hersker over andet hus. Og i andet hus, der har man ligesom egne ressourcer, og der har vi så Makemake stående. Og når du har Makemake i et horoskop, så er det ligesom punktet for, hvor man er selvstændig, hvor man står på egne ben. Og når det så står i andet hus, så handler det om, at Grækenland vil gerne styre deres egne ressourcer og deres egen økonomi. Og fordi det hænger også sammen med deres identitet, fordi solen hersker over andet hus. Så når der kommer en, ser vi her, at solen trækker et kvadrat ned til Uranus. Solen trækker et kvadrat ned til Uranus, og der Uranus er interessant, fordi den hersker over 8. hus. Og 8. hus i et horoskop har netop med gælden at gøre. Så når vi skal ind og kigge på Grækenlands gældsproblematik, så er Uranus meget interessant. Og den trækker et kvadrat op til deres identitet. Så det der med, at grækerne ønsker at have deres selvstændighed og styre deres egne ressourcer, det hænger ikke helt sammen med den gæld, de har koblet på, fordi lige så snart du har noget gæld på, og har en Uranus, som hører til i vandbæren, så kommer der nogen og sætter nogle regler for dig. Det er ikke særlig interessant for en græker. Uranus hersker også over 9. hus, og 9. hus i horoskopet er udlandet. Så der i indbygget i horoskopet ligger der i den grad en konflikt bygget op omkring egne ressourcer, egen identitet, egen stolthed kontra, at der kommer nogle andre og laver nogle regler for hende. Fordi de tilfældigvis har lånt dem nogle penge. Det vi kan se oppe i 9. hus, det er, der har vi Jupiter og Ceres i konjunktion heroppe. Den trækker en opposition ned til Haumea. Og det der er med Haumea i Grækenlands horoskop, det er den eneste planet vi har i jordtegn. Så hele den der konflikt, og lige så snart du har et jordtegn, så har du ligesom det man står på. Så du har kun det at stå på, du har kun Haumeas. Altså når du kun har én planet i jordtegn, så er den hele fundamentet for, hvordan det her land fungerer. Og Haumea den har med hele den genetiske oprindelse at gøre. Så er vi igen tilbage til hele historien og identiteten, og hvad det er, der har bragt den op til der. Hele den der traditioner, de har koblet på landet, betyder utrolig meget for dem, fordi det er det eneste planet, de har i jordtegn. Den står så i konflikt med udlandet. Igen har vi en konflikt, der er koblet på de andre. Så de føler lidt, at når udlandet, vi har Ceres heroppe,
og Jupiter har med vækst at gøre, og Ceres har at gøre med at høste. Så de har en oplevelse af, at udlandet kommer simpelthen ind og høster det, som egentlig er deres. Hele deres, kan man sige, historie, hele deres fundament, det kommer udlandet og høster. Den trækker så en trigon, Ceres og Jupiter trækker en trigon ned til Venus, Merkur og Saturn i 12. hus. Så der er ikke nogen, og Venus det har at gøre med værdier, så der er ikke nogen tvivl om, at de har en oplevelse af, at udlandet kommer og høster deres værdier. Ceres, eller Saturn, hersker over descendanten. Det er der, hvor samarbejdet foregår. Og når Saturn står i 12. hus og trækker et aspekt op til 9. hus, så har de en oplevelse af, at udlandet egentlig kommer og stjæler fra dem. Så de er ikke særlig motiveret til at arbejde sammen med andre. Og det hænger sandsynligvis også sammen med, at det skal de med Maka i 2. hus og solen i 1. hus, de skal nok klare det selv. Solen hersker jo som sagt over 2. hus. Altså der skal ikke komme nogen udefra og fortælle dem, hvordan de skal gøre tingene. Fordi det opfatter de som tyveri. Så det ligger simpelthen fast indbygget i deres horoskop, men lad os prøve at gå til prognosen en gang. Ja, det som jo slår i øjnene, specielt hvis du ved lidt om astrologi i forvejen, det er jo, at vi har Pluto på vej over descendanten. Og Pluto siger, at man rydder bordet. Og hele det her område her, 7. hus, har at gøre med samarbejde. Og fusioner, for den sags skyld også. Og Pluto er på vej i retrograd. Så den har været over en gang, er på vej tilbage nu, og skal så over en gang til senere hen på året. Så med Pluto på vej over descendanten, så tyder det på mig som om, at Grækenland er ved at finde nogle nye samarbejdspartnere. Altså de aftaler, der egentlig er blevet indgået nu, kunne godt tyde som om, at de blev skrottet senere hen på året, og blev skiftet ud med nogle andre samarbejdspartnere. Altså det vil være meget nærliggende at tro, at Kina eller Rusland kunne komme ind i billedet, fordi Kina har allerede tidligere hjulpet Grækenland med at overtage noget af deres gæld. Så det kunne godt være, at vi ser en masse problemer med EU, men lige pludselig så laver de et skift og finder nogle andre at arbejde sammen med. Den trækker jo så også et aspekt op til udlandet, så det har noget med nogle samarbejdspartnere, der ligger uden for landets grænser at gøre. Det, der også er lidt interessant, det er, at vi har Saturn, som vi ved jo hersker over descendanten i fødselshoroskopet. Den har et kvadrat til Mars, det vil sige, at der er i den grad problemer på samarbejde på ledelsesplan med andre. Altså, det kan godt være, at der er kommet en aftale i hus, men den er absolut ikke faldet på plads. Altså, det er kun starten på problemerne, som vi har set med den her aftale her. Vi har også månen, der er på vej over MC, og månen har blandt andet med befolkningen at gøre. Den er så på vej gennem fiskene. Og MC den har at gøre med strategier. Og fiskene den har at gøre, den opløser ting. Så når månen er på vej gennem fiskene, så er der ved at ske en politisk opløsning, for fiskene har også med politik at gøre. Og befolkningen ønsker faktisk en anden strategi. De ønsker en anden retning på tingene. Men så længe månen er i fiskene, så kan der ikke komme noget nyt. Altså det bliver ikke før månen, vi ser månen bevæge sig ind i vædderen, og det bliver omkring årsskiftet, hvis jeg ikke husker meget galt. Der kommer der noget nyt. Så det vil være meget nærliggende at tænke sig, at når Pluto begynder at gå fremad, så ser vi simpelthen et kæmpe skift i den kan man sige, samarbejdsaftale, eller de partner, de nu har, og så kommer der simpelthen en ny begyndelse på en ny strategi. Vi har også, altså vi kigger jo lidt på gælden, og der ved vi jo, Uranus hersker hen over gælden.
Og hvordan har Uranus det? Jamen, den trækker faktisk en sextil op til Venus. Og den er tiltagende. Det tyder jo godt på, at der kommer en eller anden pengeflow ind i forbindelse med den her gældsproblematik. Så jeg tænker jo lidt med de her nye samarbejdspartnere, som bliver skiftet ud, kunne godt have nogle penge med sig. Og vi ser også, at Marke trækker en sextil op til solen. Og Marke har jo netop med selvstændigheden at gøre, og solen har med identiteten at gøre. Så man kunne sagtens forestille sig, at det nye, der kom på bordet, havde at gøre med, den er nemlig også tiltagende. Den er ikke henne over endnu. Det er noget, der er ved at arbejde sig op. Så man kunne sagtens forestille sig, at det nye, der kom, slet ikke stiller de samme krav til at sælge ud af grækernes egne ressourcer, fordi Marke jo står i andet hus jo, og solen hersker over andet hus. Så de på en eller anden måde kan bevare deres stolthed og deres identitet og en oplevelse af, at de bevarer deres selvstændighed ved et skift i de her samarbejdspartnere her. Så det tyder på, vi har også Pluto, der hersker over 5. hus, fordi den hersker i Skorpionen. Og i 5. hus, der står Neptun, og Neptun den har med politikere at gøre. Og 5. hus har at gøre med goodwill. Så det tyder meget på, at politikerne er inde i en situation, hvor de måske ikke lige har den bedste goodwill her det næste halve år. Det bliver ikke nemt at være den, der skal finde løsningen, også med det her kvadrat, der kører, med de samarbejdspartnere, der kører. Men som sagt, så tror jeg på, at vi kommer til at se meget fastlåst, måske meget godt sagt med fastlåste forhandlinger, fastlåst samarbejde, der kører lige nu, indtil senere på efteråret, omkring årsskiftet, der kommer vi til at se, der lige pludselig dukker nogle nye samarbejdspartnere op, som kommer ind og tager dem i en ny retning. Det er mit bud på, hvad vi kan vente i Grækenland her det næste halve år. Og tak fordi I lyttede med.